tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Hændepuser. Når du skal styre din sklovskat, så skal Og hændepuser. Det er juleaften, du. Kom så, hændepuser. Hændepuser, er det ikke fedt, han tror til? Hej, hændepuser. Hej, hændepuser. Silvia, vent lige. Her, Silvia. De er alt for store, Henrik. Nej, vi er Damn, oh my. Jeg har aldrig set en pige som dig. Så vidt jeg ved har jeg en del omkring mig. Men du må have en endnu større fanskar. Med den måde som du bruger din krop på. Og med den måde du sætter håret bare på. Miniskirt, hatten på strå. Højhælede sko, ingen BH. Du får mig til at falde over ordene. Du får mig til at sætte flasker på bordene. Baby, tro mig når jeg siger du har det shit. Lige meget hvad du gør, så gør du det bedst. Og jeg kan lide det når du worker de hips. Du får den her dreng røv til at tænke på sex. Så den her sang er dedikeret til dig. Du tager vejret fra mig. Undskyld mig baby, har jeg set dig før et sted i København? Og undskyld mig baby, tillad mig at spørge, hvem er du? Må jeg se mig selv, hvis du kan lide? Hej ud. Vi tager et billede af jer. Okay, så op, klar. Lige helt tæt på. Okay. Ikke for tæt på, ellers så kommer hun ikke. Okay, jeg er klar. Ja. Hvem er den honey? Prøv at se hendes blik. Wow, det kan jeg godt lide. Jeg er nede med. Hun godt selv Er du klar? Nu! I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. Flying up the ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. I got a feeling